Jeg skulle bevise tangentens ligning, som siger y er lige med f mærke x0 gange parentes x minus x0, det er slut, plus f x0. Og man kan starte med at dele det op i et koordinatsystem, som har funktionen f og tangenten t. Så kan man starte med at finde røringspunktet, som er x0 og fx0 her. Og så skal man bruge et vilkårligt punkt på t, og jeg bare taget hernede. Det kalder vi x og y. Så har vi to punkter, og så skal vi ind og bruge formlen for hældningen, som siger a er det samme som y2 minus y1 over x2 minus x1. Og da f mærke siger det samme som a, altså snakker om hældningen, så kan vi bare sige f mærke x0 er det samme som y minus f. F er x0 over x minus x0. Og nu skal vi så bare have isoleret y, og det gør vi ved først at gange med x minus x0 på begge sider af lighedstegnet. Så får vi f mærke x0 parentes x minus x0 er det samme som y minus fx0. Og det sidste vi så bare skal gøre her, det er, at vi skal lægge fx0 til på begge sider. Og så kan du se, eftersom at vi får det samme som heroppe, y i lige med f mærke x0 gange parentes x minus x0 plus fx0, så har vi bevist, at dette er tangentens ligning.